jeg ja, er ja, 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 slet ikke op på det niveau endnu. Nej. Men uh, det skal vi nok komme. Ja, fordi okay. vi bliver nødt til ligesom lige at redeeme os selv efter den katastrofe, der skete sidste gang. Vi kommer ind, vi skal til at vælge temaer. Vi finder ud af, man kan ikke vælge temaer. Vi beslutter, så kan det også bare være lige meget. Så tager vi bare alligevel og bygger de temaer, vi havde forestillet os, vi skulle til at bygge. Nå, er det rigtigt? Ja, det var så, altså, gode tider. så fik vi alle mulige dårlige placeringer. Jeg tror, vi kom nummer 16 13 og 3, eller sådan noget af den stil. 3 er da ikke en dårlig placering. Nej, men øh, det er det, vi kommer til at placere bedre i dag, Gruber. Vi skal op og vinde. Vi skal lige back. Back in this. Nu får vi nogle gode temaer. Jeg tænker dyr, jeg tænker cute, jeg tænker... Første tema bliver en... Løve. En løve? Mm. Det bliver interessant. Jeg tror, der er nogen, der ved, hvem vi er. Oh, så kan det være, at vi får god stemmer! Så vi får faktisk point! Vent er det ham, den seje? Hvad hedder ham der? Ham, den mega seje! Okay! Okay, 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 okay! Ja, det er altså et fedt navn. <laughs> oh, tools. tools! Nej, vi skal ikke bygge tools. Fisherman. Ja, vi bygger en Fisherman. Så bygger vi en fiskestang, vi bygger en fisk. Det bliver ikke den. Det bliver en Creeper. Eller en, en Trone. Oh, Ej, der er pixelart der, Altså, vi ved jo... Okay, jeg har en idé, ikke? Ja. Vi bygger et krater, og så bygger vi en creeper i midten. Hvor, hvor er du hen, når du Jeg ja, er lige bedre. Uld eller terracotta? Øh, terracotta. Okay. Krata. Krater og creeper. når så ligner den eksploderet. Eller sådan noget? ja. Nej, det er fedt. Vi kan også bygge en supercharged creeper. Ja. Ha. Ah. <laughs> Ja, det kan vi godt. Okay, men jeg, jeg spawner altså lige en creeper, bare lige, så vi kan huske, hvordan den ser ud, så vi kommer til at lave en kæmpe dum design floor. Og så altså, bygger jeg et krater. Så det er bare et hoved, det der. Det er jo ikke... Øh, kan jeg ikke spawne sådan en? Du kan da søge på spawning. Sådan, af. den er det, ja. ja. Oh, Og den eksploderer. Ah, løb! Okay, så du bygger... Hvor skal jeg så bygge den hen af? Bare ind i midten her? Jamen, jeg tænker, at jeg lige hæver det her en enkelt blok. Mm, jeg tror ikke, det er de her blokke, jeg skal bruge. Jeg skal nok bruge uld, ikke? Men det synes bare ikke, at uld ser lige så pænt ud til en creeper. Nu bruger jeg det her. Ved hvad, det er jo også... Altså, det skal jo have vores lille eget twist, kan man sige. Ej, jeg kan okay. ikke til den. Vi er enige om, at den har fire ben, ikke? Øh, uh, jo. <laughs> det tror jeg helt bestemt. Nej, hvor kommer der til at være mange byggerier, der ligner en enig. Så den her gang, der kan vi ikke give point for det. Men lige hvad? Jeg sagde, at jeg hævede gulvet en. Åh, oh, Det sagde jeg da. Jamen, jeg hørte dig ikke efter. Ja, det er ikke min skyld. Nej, det er det faktisk ikke. <laughs> du, er, du er bare travlt. Okay, det kommer altså ikke rigtig til at ligne farverne, men vi satser altså bare på, at den bliver god, ikke? Plejer munden ikke at se sådan der ud? Nej, I... ikke, sådan. ikke sådan. Ikke sådan, ikke sådan, ikke sådan, ikke sådan. Så... Nej, ikke sådan, Kova. ikke sådan. Det er nej. ikke, sådan. So det er ikke sådan, det plejer at se ud. Det plejer at se... Det, det er fordi, den sådan ikke har noget der. midtepunkt. Det er derfor. Vi skal have gjort, sådan den ikke har noget med det. <laughs> det ligner det bredeste mustache. ja, men det, den ser sådan lidt ud rigtigt. Gør ikke det? Så vi skal simpelthen placere en til? En til ude i den ene side, der. Ja. ja, den klarer du lige. Så fikser jeg lige ansigtet. <laughs> så bliver jeg da bare lige så til at redde din fejl. Ja, <laughs> ja. Yeah, yeah. det, det, ser altså virkelig creepy ud, at den har et indsunket ansigt. Ja, men det, det er det, der gør den uhyggelig. Nå, okay. Lad os sige det. Hvis det gør dig glad. Jamen det gør det. Hvis det, det gør dig glad ind i. Altså jeg holder stadig på, hvis der er nogen, der har bygget en supercharged creeper, så kommer jeg til at give den en rigtig god karakter. Ja. Det, det synes jeg er også helt okay. Jeg giver den dog bare super poop, så. <laughs> okay, jeg tager lige korsen, når lige kører igennem med den. Bare lige at placere noget hvid rundt omkring. Er, er du sikker på det, hvis går det går ud? Nej. Okay, Jamen, så gør det. Ja. Altså, hvis du ikke er sikker, så synes jeg, at du skal gøre det. Jeg er overhovedet altså, siger. Jeg tror, jeg skulle have taget en anden farve vid ah, den er altså ikke særlig køen. Den er alt for hvid. Jeg <løg> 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 skulle aldrig have været noget hvidt. <løg> nej. Ah, det er en god beslutning. Øj, for satan, den eksploderer. Men er du mør, den er grim. Hvorfor har den... <løg> der er to forskellige øjne. Nej, <løg> den får altså en poop. Det er nok den, en grimste... nej, jeg skulle til at sige, det er nok den grimste creeper, vi kommer til at se. <løg> Men nej. Så er der alligevel en, der slår den. <løg> Ah men altså, det der lige til Det er på verdens mindste Ej. ben, og så var den en kasse. Den er pink. Den får alligevel en okay. Den er, er, lidt mandig, ikke? Jamen, den er bedre end de andre, vi har set. Ja, og jeg kan ikke jeg kan men den var okay, faktisk. Hvad er det her? Det er grimt. Er det en creeper, der står med armen i vejret? Det er enten en øh, creeper... Åh, oh! kan du mærke det, Kova? Jeg får altså dog en poop. Jeg får en poop. Kæmpe poop. Men jeg føler <laughs> ja. bare, at vi kommer til at have gode chancer nu. Uh, det er som sådan ikke rigtig en creeper. Den har fået en, uh, en decideret anden tekst til at pakke ud i her. Det er jo en creeper. Åh, okay, og... den er fast fed nok. Vi skulle nok men, have benene vender da den forkerte vej i forhold til hovedet. Pff. Ja. Jeg, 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 er lidt i tvivl. Jeg gav den en okay. Ja, det skulle jeg have gjort. Jeg kom til at give en poop. Ja, så opvejer vi hinanden, for jeg overvejer at give den en det var pukle. både fordi, de havde taget til i dag, og jeg troede ikke, den havde noget ansigt, fordi jeg fløj rundt om den. Som du sagde, det var på den forkerte side. Din er ja, Det der, det der... En... Nej, det er den der! Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Ja, jeg det har fået min medicin, jeg er så glad i. Nogle gange kan jeg altså godt lidt komme i tvivl om, hvorvidt du har fået din medicin. <laughs> den... har fire ben, det kan jeg godt lide. Ja... Der var lidt huller i den. Jeg synes altså, mange af dem er virkelig, virkelig grimme. Røs creeper. Ja. Det er heller ikke, fordi vores var sådan fantastisk, vel? Ej, vi skulle have shinet op med TNT. Eller sådan lavet, så det kun er halvdelen af ansigtet, man kunne se. Og så var der TNT i den anden halvdelen, så var der lige der havde hjerne som tænd. Tent... Oh. Nå, så sådan en, en, en cyborg lige. Ja, sådan lidt, uh... yes. Den, var, den her var vi jo sikker på, at vi ville vinde. <laughs> ja, men kun fordi vi havde folk herinde, der kender os, ikke? Fordi så vinde var den heller ikke. Nej, <laughs> men, men, ja altså, jeg, jeg, tager kun det der som en halv sejr. Sådan er det bare. Altså, det, er det dejligt jeg. Jeg at vinde. Jeg tager, det. Jeg tager væk på. <laughs> det er dejligt at vinde. Vi back. Vi in this, Kova. Det er, det er hvad øh, vi i... virkelig har brug for. I forhold til det, der skete sidste gang, så er det det, vi har brug for. Men, men det er jo ikke en, det er ikke en helt sejr. Vi bliver nødt til lige at have noget, hvor der er, vi bygger godt. Og, oh, men ham, den mega sejr, sat med ind igen, ikke? yes. ja. Yeah, ja. Yeah. yes. <laughs> Sikker vinder igen. Sikker vinder. Det, det kan vi lide, det her. Det kan vi lide. Vi bør næsten takke for, for sejren. Jeg forstår bare ikke, hvordan de kan finde os, Koba. Vi hedder du Koba og Saki. du kan jo se, hvor få der joiner. Jo, jo, men prøv lige at se at vores navne, tænker jeg. Hvordan kan de overhovedet genkende os? Nå ja, og vores skins. Altså, jeg har jo jeg har ændret en pixel, så, man ikke, så det er ikke mit normale skin, jeg bruger. Okay, hvis der er vi... Øj, vent lige, hvad er det her for et skin? Åh, oh, der er i hvert fald en, det burde... Nej, der er to af dem. Ja, præcis. Det ligner sådan en pixelfejl på et gammelt tv. Ja, det er det ikke kønt? øj, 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 øj. Og så er det bare layers ovenpå hinanden også. Jeg synes, det ser ret nice ud. Men hvis det er, vi vinder igen, skulle jeg til at sige, så går vi altså lige i et endnu bedre undercover mode. Sådan, så vi ikke får sejren igen igen, agtig. Så vi skal kæmpe for den. Jeg stemmer på vinter. Øh, astronaut. Men, ja. Tag nu astronaut. Nej, det, det går bare ikke godt. Nej, astronaut. Vi skal ud i rummet. Jamen, det skal vi tydeligvis ikke. Okay, hvad skal vi bygge i vinteren? Vi bygger et uh, Frozen-slot. Skal vi ikke bygge et sne-man? Nej, det nej, skal vi ikke. Det. <laughs> okay, for, nej, vi har, det skal vi ikke bygge. Nej. Fordi var... jeg føler, vi har bygget et, et ice castle før. Jamen, det var et ice castle jo. Skal vi ikke bygge en kæmpe, stor snemand? Jo, jeg bygger lige nogle øh, omgivelser så. Pff, vi, skal også... Nå, men, altså, vi bliver da nødt til at have noget is. Ja, okay, men vi skal også have snifnug og sådan noget. Ja, og snebanker. Ja, ja, vi skal satme have bank. Nej, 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 vi giver bank, men snebanker, hedder det ikke det? Jo, jo. Jeg vil bare gerne sige, en det Jo, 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 jeg er med. Godt nok, mand. En gang til ned. for prins Knud, altså. Hister ned, altså. Jeg gider ikke høre på det der fis. Skal den være smeltet og ked af det? Nej, det skal den ikke. Snemand froster frygten Men det ville jo også være mærkeligt at lave en uh, snemand, der er smeltet i et snebarium, som hvor det er sådan højst sandsynligt. Åh, vi kan få det til at sne. Ved du hvad, jeg, jeg, jeg gør lige noget, ikke? Og det kan godt være, det, her, det, er måske drastisk, men... Får du det til at sne? Det kunne jeg godt. Altså, det er jo lige det, jeg har spurgt om, så det er jo ikke særlig drastisk. Men det var ikke det, jeg havde tænkt mig. Nå. Men jeg siger, at det kan jeg godt. Hey, du sætter en, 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 en Eskimo, det må man ikke kalde dem, en Inuik. Inuit. Inuit. Det... En, sådan en, der bor på Grønland og fisker. En grønlænder. <laughs> Nej, de fisker jo ikke alle sammen. Nu gør de. Der er også nogle gange, der drikker guld. Hvad for et hoved, man de skal have? Mm, er der ikke sådan et øh, en fiskehoved? Nå oh, jo, det kunne faktisk godt være. <laughs> du skal ikke give mig et fisk på Nej, nej, men det, det vil jeg jo så placere hernede. <laughs> Ellers er der, er der ikke en anden, har de ikke sådan en, øh, bare sådan en, sådan, sådan vindjakke på, agtig? Hvad hedder sådan oh, en? det er en fin vindjakke. Sådan en, sådan en I, øh, pas. Du ved, med den der kæmpe store hætte, som holder en varm om vinteren. Nej, hvad har du lavet på den? Du har bare givet den en hat. Sådan. Ja. Yeah. Men kan man egentlig sætte en fisk på på anhæ anhængeren, som man siger? På øh, fiskestangen? Ja. Yeah. Mm, nej, men jeg tror, du kan lægge en ned på søen, og så håbe på, at den ikke disporner. Det tror jeg ikke fungerer. Nej. Hvad hvis der vi har en blok ved siden af, så hænger det et item frame. Så det, han ligesom hænger den op, som den har jeg fanget. Vi... vi... Jo. Eller placere en uh, cauldron som en spand, som man putter fiskene dernede i. Det, det kunne man nok For at gøre. holde fisken frisk, når man har fanget den. Har du egentlig fanget fisk? Øh, jeg har været ude at fisk, og jeg tror også, vi fangede en fisk, der var ude at fisk. Ej, jeg var god til at fiske, der jeg var vi var ude at fiske. Min fars ven havde en båd. Ja. Og så kommer jeg der med min fiskestang, og fanger en skruppe. Nej. Jo, vel? jo, jo. Men det er ja, ikke det er bare det. Er det. det er en skruppe, der er 1300 gram for at komme i fiskebladet, så stor var den. Der kunne jeg have stået der med min skruppe. Men er 1300 gram ikke sådan... Jo, jo, men den vejede vel... Det ved jeg ikke, hvad den kan have varet meget, tænker jeg. Jeg tør ikke lige komme med det estimat. Jeg men... aner ikke, hvor stor sådan en er. Jeg husker det bare, som om det var super fanget, og alle de andre fangede ingenting. Det var så fedt. Men er du sikker på, at det ikke er bare er noget, de har sagt for, at du ligesom skulle have det godt med dig Ej, selv? er du sindssyg. De lyver ikke. Og, altså, de er ikke folk, der giver mig fake selvtillid. Det skal jeg satme arbejde for, det der. De <laughs> du skal arbejde for fake selvtillid. <laughs> <laughs> nej, men nej, nej, det, jeg tror, det gik godt. Og så fangede vi også uh, hornfisk. Det var det lige sæson for. Og så prøvede vi at fange Tors på en gang, en anden gang. Men ja, det, det kunne vi så ikke. Jamen, okay. Jeg, jeg var ude at fiske med en, ikke? Mm. Og øh, den eneste grund til, at vi var blevet inviteret med ud på båden, det var fordi han ikke havde forventning om, at vi åbenbart ville fange noget, så derfor han gav os øh, grønt lys til at tage med ud og få fisk. Mm. Fordi han ikke gav alt det der øh, fiskeskæl over ja, det hele. Ja, man kan ikke røre ved de der fisk. Det er så Nej. Det, det, det Men ikke, der Så han var, lidt, han var lidt sur over, at vi faktisk fangede noget. Øh, jeg havde egentlig. Nej, okay, det er fint nok det her. Ja. Jeg bygger næsten. Den skal øh. være gul, cool, ikke? Nej det er en gulderud, men hvad farve er sådan en, synes du? Orange. Nå, okay. Jeg skal ikke, Stem. Den skal bare være lige sådan der. Så skal den have øjnene her. Og så skal når du er i gang med at lave armen. Super. Og... Oh. Skulle vi have det til at sne? Ja, lad os det. Jo ja, jo. Ja. Så har den øjne... Nej, hvor er den sød? Er, er, den sødere end mig? <laughs> det fast, den er bare... mega cute. Ja, hvis jeg skulle så være ærlig på det der, så havde det været sikkert, at jeg... Ej, men det skal også have sådan en mund der. <laughs> ja, øj, den ser glad ud. Så skal den også smile? Uh, nej, jeg tror, at den kommer til at se skummel ud, ikke? Nej, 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 nej. Nej, nej, der er slet ikke skummel. Øh... Uh, skal den have hals og på? Åh, oh, sådan ja, den... der. ja, ja, det er vi er totalt i stemning. Og jeg, jeg bliver helt i julehumør. Deres. Ja, jeg skulle lige til at sige det. Glæde, Jonas. <laughs> Det rammer jeg ikke lige tonen på. Men... <laughs> Ej, glæder du dig til jul? Jeg glæder mig faktisk, ja. Men ja. som regel, så er jeg aldrig i julestemning, når det er jul. Jeg er også rigtig dårlig til Når man bliver altid bare sådan lidt stresset på en eller anden måde. Ja. Fordi der er så mange ting, man gerne vil nå, og så lidt tid. Travlt herude. Og så er der bare dårligt vejr udenfor. Den skal jeg have en hat på, det er det, den mander. Jeg synes nok, den mander i eller anden på hovedet. Jeg laver top hatten. Yes. Hvad har vi? 50 sekunder? Vil du bygge... Nej, vi kan ikke lige nå et snifnuk eller noget. Er der andet, der hører godt til vinteren? Jeg synes altså, at den her... gulerod skal have et, et buk. Et knæk. Et knæk? Øh, skal jeg hjælpe til med hatten? den? Jeg tænker, at der ikke er så meget i 10. Øh, ja, men jeg ved ikke hvor stor den skal være. Skal den bare gå sådan? Nej, det skal ikke. Ej, hvad, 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 hvad fanden sker der Vi nu? bliver nødt til bare at bygge et eller andet op i høj, højden nu. Ja, det er ikke engang øh, så måtte vi sige... Øh, det må bære eller briste. Vi må gå på kompromis... Okay, hatten kunne jeg måske by... være, være lidt større. At vi Næh, kan nej, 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 du gør sådan at det ser lidt mærkeligt ud. Det ligner sådan bare mit eller sådan noget. Nå, det skal være højere jo. Ja, men vi har jo ikke tid. Sådan. Jo, oh, yes. <laughs> saved, okay. saved. Sådan var jeg det i. det, også, det der. Ja, jeg er ikke tilfreds. Mm. Jeg håber, snemand blev lækker. Det er der, jeg ikke have sådan, sådan. Men det er godt at starte. Måske. Jeg kan se, at der er så mange, der står med grønne ting i deres hænder. Altså, jeg har en legendary hånd. Okay, hvad er det her? Det... Er det en land, man skulle kende til? Jeg ved det ikke. Jeg synes, det er okay. en okur. Okay. Jeg synes, det er en fin nok fugl. Lidt tynd, men er en der en fugl? er sådan oh, jeg øh, kom, lidt jeg andre det en lidt anderledes fugl. Hvad, hvad, hvad det er det? Hvad er det en fugl? Jeg ved det ikke. Jeg nødder ikke at kigge ordentligt. Jeg synes, ordentligt. det er sne er irriterende at se på. <laughs> altså... Der er det fort, du havde drømt om, Kobe. Jeg har ikke drømt om noget fort. Du sagde at vi skulle bygge et fort. Nej, jeg sagde, at vi skulle bygge Frozen. Ja. Der er en uh, iglo. Ja, Den får en OK, fordi der er ild i. og N eksplosioner og røg opad. Okay, den er, den er den er good. Mm, ja, den er faktisk okay. Altså, nu har jeg givet nogen okay, tror jeg, som jeg måske... Jeg synes ikke, at igloen er særlig akkurat. Der er ikke det der løb ind til igloen. Nej, den er, den er altså heller ikke sådan i køn. Hvad er det der hus for noget? Det er en grim farve hat. Hvorfor er det æg, der sådan klasker? Nej, det her, det, det er det her, vi skulle have lavet med, med en, der laver mad, ikke? Men ellers alt andet her er rigtig grimt. <laughs> Jeg synes altså, mange af dem ikke er særlig gode. Den der, den er jo bare sådan mega cute-agtig. Lidt for lille og de er alle sammen altså ikke særlig gode. Ej, hvorfor har han ikke brugt panes? Hvorfor har han brugt glasblocks For vinduet, det er så rigtig dumt ud. er det for en grim iglo? Du kan ikke <laughs> en iglo glas? Det er en moderne iglo, -koder. Følger du ikke med? Det er Nå, en trint. Nå, er det en glasko. Wow. Jeg kan... Ja. Mm. Det er faktisk et okay hus, det her, men jeg synes bare ikke rigtigt. Jeg synes bare ikke temaet og sådan nødvendigvis. Jo, det er vinter, det er sne og sådan noget der. Det fik også en okay. Ja, men jeg synes... Ja... Vi skulle have plantet nogle træer rundt omkring. Ja, vi skulle have gjort lidt mere, men vi havde fokus på vores uh, snemand, men vi vinder alligevel. Tror du det? Måske. Jeg tror, ham er mega sej. han sørger for, at det bliver en sikker vinder til Sack i sag hvad Gaming. Uh, Sackvatas! Ja, ja! Nemt! Ja! <laughs> yeah! Hvor <Yeah! laughs> meget vandt vi med? 123. Ja, vi vandt med 9 point ned til nummer 2. Nej. Ja. Ej, det var, det var, det var, det var god den der. Nu er vi anden vind i træk Men jeg synes også Noget af det må have, have Noget at gøre med At der er nogen der kender os anden. Så Indeljørnerkur Så skal vi nikke os noget andet Så skal vi lige nægge os noget andet Og vi skal lige hedde Et eller andet Som folk ikke øh, Jeg flyver lige væk Mens jeg gør det Så folk ikke kan se Hvad det er Det er mig Der skifter form Jeg tænker Jeg tager så altså bare Et random navn Så jeg har mig noget Jeg tager et random skin Jeg tager et random øh, ja. navn Og jeg hedder Tomorrow's 6 Underscore øh det har jeg skin. Ej, jeg har et pænt skin. Jeg kan sikkert ikke finde dig. er du klar? Thomas von Johnson. Ja, ja. Åh, kan du finde mig så? du hedder Tomorrow Sex, Åh, jeg kom til at sige det. Det er mig lige her. Er ham den rigtig seje herinde? Der er Killerswag 1. Åh. Ja, så vi har tabt, han vinder. Ja, og så er der Professor Oak, der hopper rundt. Nej, jeg tror, at det her det er, en, det er en, sikker, en, sikker, taber. Oh, Eiffel Vi skal ikke bygge en tier. Jeg kan ikke huske, hvordan det er. Lad os lige til Ej, det bliver en tiger. Ja. Nej, jeg gider Eiffel... ikke bygge en tiger. Jeg gider ikke ikke dyr. Vi bygger kongen. Jamen, jeg vil hellere bygge Eiffel Jo, king, og så kan vi bygge kongen. Kong. King Kong. Det er en abe. Ja. ja. Vi skal vi bygge ab? Hvor er du henne? Jeg er bag dig. Jeg kan ikke se dig. Jo, jeg er lige her. Nå, der. Wow, øh, mit, min arm går i et med Vi gulvet. bygger King Kong, som står og smadrer en helikopter Det kan vi masser af tid til Og det kan vi sagtens finde ud af Så skal det ikke være en jungle, vel? Øh, jo, jo, fordi har du ikke set øh, Der er sådan en ny film, der hedder Skøde Island Skøde øh, Island? Ja, det, jeg tror virkelig, det er en dårlig film Så <laughs> det, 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 det kan godt være, det er det, den hedder øh, Og nu er jeg lige det, for en masse mennesker efter mig Fordi jeg spurgte om, den hedder Skøde Island Det her fed, hvad laver du? Jeg ved ikke, hvordan en gorilla føder ser ud. Ender Nå, vi skal de, bare bygge en er hæb, hæb, Nå, er det hænder? Ja, de går Nå, men det vel skal... på to hænder, og så Nej, to... for den står op på bagbenene, og så slår den ud efter en helikopter, som vi også bygger. Jeg bygger helikopteren. Okay, så jeg skal bygge selve gorillaen. Ja, og så skal den øh, nogenlunde sådan ramme helikopteren. Wow, jeg føler mig da godt nok beæret over at få lov til at bygge noget så simpelt som en gorilla. Helt en kæmpe æbe. æbe, lad nu være. Den er 20 meter høj. Kæmpe æbe. Det kan godt den er højere. Hvad ved jeg? King Kong 20 meter høj oh, Jeg tror måske Den er I den nye film Jeg har set en trailer Og der skulle den altså bare være Altså Måske 100 meter høj Det er slag på tasken Men okay. den er kæmpe Hva, Hvad? Hvorfor har jeg aldrig nogensinde Hørt om King Kong Sådan rigtigt? Hva? Du kender siger... Du kender simpelthen ikke til King Kong Nej det begrænser vil jeg sige Jeg så uh... ikke film Nej ja. jeg har heller ikke rigtig lige Men jeg så en trailer Og den <laughs> Okay så Så er det mig der er idiot Ja, så, altså, så altså, det tror jeg nok, at jeg kender til den her. Okay, jeg ved godt, normale helikopter, de er det, det er ikke lige sådan en, jeg bygger, men nu bygger vi lige... Ah, skulle den have været? En derovre måske? Ej, det her, ikke? Det bliver altså ikke særlig kønt. Nej, det gør min helikopter også ikke. Men jeg ja. håber bare, at du sådan nogen... Nej, jo, det gør. Lad være, jeg kigger ned. Det kan jeg godt lide. Det er ja, en er måske lidt for kort. Det går nok. Okay, Min helikopter til gengæld den bliver ikke særlig pæn Hvis bare formen bare nogen nogenlunde Og folk bare kan kigge på den og sige Det der det er en helikopter Så jeg er jeg tilfreds Det er en helikopter Jeg er tilfreds Du skulle ikke sige det Det var mig der skulle sige det Hvis Jamen, folk kunne se det Jamen jeg sagde jo at jeg kunne se det Så må du være tilfreds ikke? Okay, jeg er tilfreds Jeg har okay, ikke okay, kigget så... nu sådan rigtigt Men Nej nej men det er bare Bare vent til du gør det Det er et syn for guder det her Okay så går den lidt op bagved Og så har den også sådan en jeg wow, tror altså jeg, ikke nødvendigvis, at folk fanger referencen. Jeg troede faktisk, vi skulle bygge en gorilla. Når det var folk, det. jo, jeg lover dig, folk skal nok Jo, jeg ved referencen. godt, at folk er klar over, hvem King Kong er. Men folk elsker hvem? King Kong. Ja, ja. Ej, de kommer bare til, de kommer lige her herind, og så er der bare fire, der skriver i chatten. Oh my god, it's King Kong. I love Sims. Vi kan også give ham en krone på, hvis det er godt dig glad. Det gør mig rigtig glad. Bare lige sådan, lige nu, øh, Jeg føler lidt, at øh, vores helikopter måske er lidt for tæt på King Kong. Jamen det er, jamen det er derfor, den skal gå i stykker, og så eksploderer den og sådan noget. Det er altså kanonfed helikopter. Ja, men der han kan stykkerne. jo ikke nå op med armene, før at... Øh, ligesom... jo, jo, men så, så, jo, for så armene bare foran kroppen på ham. Så, Ligesom ja, okay. om han sådan, trækker helikopteren ind til kroppen, agtigt. Bare roligt. det, det det skal nok komme til at være rigtig Vi godt. får det til at virke. Lad os bare ja, se det sådan. Sådan er det. Det er også yeah, en man. battle. Folk kigger ikke på det i mere end tre sekunder. Jo, når det sker. det får vi heller ikke lov til. Altså. Og sorry. de er sikkert poo, fordi vi ikke hedder Saki og Kovartes. Oh, snap. Jamen, vi vinder aldrig, når vi ikke hedder vores <laughs> egen navn. <laughs> og har ham den mega seje med i Så har vi bare tabt. Rigtigt. Jamen altså. Jeg hedder Thomas Fonjon 12. Ja, så, så, så det, vi kan jo ikke vinde med Thomas Fonjon 12. Jeg synes altså, det er rimelig vildt, hvordan at du beslutter dig for, at vi skal bygge en kæmpe gorilla, og så bygger du en fucking helikopter. Øh, det var så lidt. Jamen <tryk> altså. Jamen jeg skal, det er fordi, den skal gå i stykker, helikopteren her. Den tager fat i den. Du en altså, har du set den trailer, Du tænker, mm, jeg havde lyst til at se filmen, jeg ved, den er elendig, men bare har jeg at se, at det var en fed helikopter, den måde, den blev smadret på. Kan man aktivere redstone her? er det jeg gerne vil vide. Det kan man ikke, nej. Det ved jeg ikke. Det er nej, det kan man ikke! Jamen, okay fint. Han står bare ude i det åbne, ham der flyver så der. Nej, er det... Er, er, når det er... Okay, yes, vi skal skynde os. Ej, han kommer til at have et rigtig fladt ansigt. Men det er også lige meget. Øh, meget jeg bygger... Kort til øjne. Det kan godt være, at han skal have en anden farve øjne end hvid også. Det ja, Nordby. det kan vi ikke nå. Okay, det bliver bare sådan her Ej, hvor er det ærgerligt, han skal se sig døbe, så døbe ud til sidst Bare luk den, luk hovedet, luk hovedet, luk hovedet Er hovedet lukket? Ja, det blev heller ikke godt Altså, det blev på ingen måde Ej, hvor er det ærgerligt, at vi ikke færdiggør den Jeg ja, tror, det, jeg bruger for det, meget gjorde, på den helikopter mener, det. Jamen, jeg indrømmer, det er uh, min Jeg bruger for lang tid på helikopter, og vi får ingen en krone på Det her poop øhm. Det ligner jo ikke en konge, han er bare Nej, en... Nej, det ligner en hofnart, det er, ikke en grim krone. Jamen, altså, det giver jo heller ikke mening, at man bare putter en krone på, på ingenting, altså. Den her kunne være rigtig god. Jamen, det er den ikke. Det ligner bare en mand, der... Der blev... sidder på toilettet. Ja, er blevet hugget midt over, og ja, altså, så blev sat... er blevet sat Jeg bukser på. <laughs> King Kong? Og jeg skulle lige tage give den der bu. <laughs> Nej, <laughs> <laughs> Jeg skulle sgu også det at okay. give den rigtig dårlig. Jeg, jeg så ikke, det var vores. <laughs> Jeg så, Ej, det, vi jeg nogle træer og sådan har fået til at ligne jungle. Ej, havde vi lige haft tre minutter mere? Mm. Ej, det er første gang, jeg er sådan... Ej, virkelig, okay, at Hva, sådan ja, det en er, derfor, det er der for en umbo lumbo <laughs> det, <laughs> det, creeper, jo. <laughs> Nej, hvis han nu bare ikke havde været grå i, i huden, ikke? Ja, den er ok. Jeg føler, den er fra en eller anden tegnefilm eller sådan et eller andet. Nærmest ja, men den forstår en pup fra mig. Men grå i hovedet, Hvorfor, det er vi har da nærmest en, en dronning, der er det samme. Er det Shrek? Nej, det Kom, er, svim? ham fra den uh, Angry Birds-grisen. Nå. Jeg ved ikke, om det var ham. Men er der ikke sådan en kongegris? Aner det ikke. Men uh, hvorfor, hvorfor er en person 10 gange større end hans egen ja, egen Han troneborg? kommer lige og krammer sin lejtårens borg. Ej, hvor er det grimt. Altså, det, jeg vil faktisk sige, at vi har næsten en chance. Hvad <laughs> er det for et sted at øjnene? Hvad er det, der øjne? øjnene? Sidder det helt op i panden? Okay, den er den vinder. ah, ja, den, den er ah, ja, faktisk... Det, jo, det er en det jo bare den der... Uh... Klassiske konger. Men nej, hvor sidder han langt fremme på stolen. Ja. Altså, det er det faktisk sådan okay, hvis det har været... Altså, men der mangler bare en konge. Ja, der mangler en konge. Ja, det er... Jeg får fin, den... Fin, jeg gav den en hvor er det en uslebro. Det hele er usselt, altså. <laughs> Kæmpe uslet. Du har haft syv minutter til det her. Ja. Yeah. Vi blev øh, nummer tre tredje plads. Okay, det er ikke dumt, men det er en kæmpe, kæmpe nederlag. Altså, det er ja, jeg ved det godt. Jeg træder måske også lige lidt ud på en tangent ved lige at sige, at vi bygger King Kong. Men det var, fordi jeg, jeg følte lige for den. Ja, og, og så overlader du det fuldstændig til mig. Ja, jeg tror, at vi bare... Ej, det er ærgerligt. Havde ansigtet bare siddet lige og havde helikopteren... Havde været en eksplosion, og havde der været jungle. og en ja, lad os. krone ja. på hovedet. Så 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 det sag man ved godt. Ja, den, den var der lige ved og næsten, men øh, det slår man for... ingen mand af hesten, som man siger, Ko. Det siger man. Det siger man. Ved du hvad man også siger? Øhm, husk at smide videoen et like, hvis jeg kunne lide husk den. Husk at smide videoen et like, hvis jeg kunne lide den. Det er nemlig rigtigt. Subscribe gerne til kanalerne, hvis i uh, kunne lide den her video og gerne vil se mere af samme slags. Og så må jeg bare have det. Fantastisk Instagram. vi ses.